Er I klar? Nej. Ja. Ej, der er... Jeg ved, hvor er du væk med det gamle pis. Der er en 3D-mobil på vej, kan jeg se. Godt. Så er det. Ej, det kører ikke i 3D, men det kan vi godt gøre, hvis det er. Jo, vi skal skrive af i 3D. Gerne med maven også, du. Skål, dreng. Du har ikke en røv andet skub, man. Er det godt? Det er ikke andet skub. Hvis du lige går et halvt skridt længere frem, så kan det være, at du rammer på tasken med det hele. Så er det godt smag, at det er brød, at de er kommet igennem. Skal jeg knas med antennerne, det her? Ja. Selvfølgelig skal det. Nu lægger du lige mærke til en ting også, Marker. Du kigger på hans mave. Du kigger på min mave. Sådan kommer man til at være, når man har været sådan her ude på den her tur. Ja. Ja, det glæder jeg mig til, at der er et stykke vej endnu jo. God og velkommen til. Tak. Har du fået at vide det der med indkitning og sådan noget, hvordan man klarer det? Ja, det har jeg hørt. Det bliver jeg skålet for. Hvem fanden har fortalt dig det? Ja, Christian. Nej, jeg bruger løgn. Nå ja, det er I alle sammen sikkert. Der er sikkert ikke en stor forskel på det. Nej. Var det godt? Ja, meget godt. Synes de med? Det er de fandme jeg tror, jeg gav 200 Jeg troede bare, de var bla bla bla. Smager lige sådan, at det lugter. Det lyder godt. Gammel kroner, noget gammel kroner. Man kan også smage kroner. Bunden eller resten i håret. Ja. Også fedtklum. Det har jeg også fedtklum. Og også orm. Ja. Ja, hun kommer lige pludselig, som man siger. Kom halen, eller hvad? Det er helt dårligt. Det er, fint, er det en halen? Kommer. Ja, det er en halen. Det skal gøre det. Nej, det er ikke så meget ko. Og let af ko. Nej, det er så meget. Nej. Krummerne ikke. Han tager mere, Christian, eller hvad? Gerne. Krummanden, sådan bare som ro. Ej, det her, der er gjort... meget mere råd. Du kan godt købe dem, faktisk. Ja, det er det, du sagde, ja. Mm. Er det bedre i bunden, eller hvad? Hvad er det? Det bliver bedre dernede, da. Det var lige fedt. Det var det, der blev savet lige før, ikke? Yeah. Hun kommer lige pludselig. Hvordan er skulpet? Nej, det er fint. Lige pludselig kommer der luft til næsen derude. Helt ude. Ja, og siger det plap. Du holder hornet, altså sådan som det peger ned af, når du drikker. Åh oh ja, det holder... kan man godt smage den der mulmand der. Ja. Nu har hun da fundet sin rette. Men det er smager jo godt. Bare vent til senere. Har I nu alle sammen husket jeres kamera til? Vi er simpelthen nødt til at have en masse af de her gode billeder af det her på Christian. Ja. VG, han falder i søvn over ved bålet. Ja, bare roligt. Det er ikke noget problem. Der sover jeg. Og det er lige meget, om jeg er fuld eller jeg er ædru. Jeg sover. Det er godt, at vi får det med på den første film, Martin. Og vi skulle også gerne lige have din demonstration af, hvordan man lægger sig op i sin hængekøje. Og det er jo ikke noget problem. Det er så let, den her. Det er rigtigt. Jeg giver gerne en demonstration. Igen. Det kan godt være tilbage med det eneste, at jeg giver demonstration af, hvordan man kolder indkøj. Men du skal lige være ordentligt fuld først. Ja, ja. Så er det sjovt.
Nå. Men så står jeg simpelthen skridt det der, hva'? Ned gennem hullet. Bunden af resten er kasketten. Det er altså en skidehul. Og hvad er det der så? Det er brændovn. Er det jordovn? Okay. Hvor er den der service? Tillykke. Kaste... Det var flot.